John sangen. 1, 2, og 1, 2, 3, 4. John, er du bare min elskede? Du behøver til at sige mere til mig. Jeg drømmer om, at vi to kom sammen. En evig dag til dig og mig. John, jeg elsker dig. John, kom nu til mig. Mit hjerte banker hårdt. Jeg kan ikke trække vejret. Du er bare herinde hos mig. Kom nu, John, er du min allerbedste kæreste. John, er du min eneste. Jeg ved godt, at du er fræk. Du er bare lidt høj og lav. Kom nu her og tal til mig. Jeg går frem og tilbage. Du kan lide, når jeg smiler. Du kan også godt lide flæsk. Men en ting, som du holder af, det er John fra det nye tv-program. John, er du min et og alt. Kom nu her og tal til mig. John, jeg har noget, jeg gerne vil sige til dig. Nogen på ord. Vil du være mit et og alt? Jeg har kun en ting at sige. Kom nu her og tal til mig. Vil du gifte dig med mig? Tak for svaret, det er jeg rigtig glad for.